Jeg har en idé om, at vi har glemt roen i os selv. Vi tror tit, at målet er at køre hurtigt. Men den eneste fordel ved at køre hurtigt, er, at det giver mere tid til at stå stille. Vi tror, at bare at det går stærkt, går det godt. Men inderst inde ved vi, at det langsomme har den største styrke. Hvem taler om et hurtigt træk? Det er et sejt træk, som har den store styrke. Jeg tror, at kunsten og kulturen er det seje træk. Forestillingen i Kulturremisen i Brande skal være sej, langsom. Den skal få os til at iagttage. Den skal være hurtig for at kunne blive langsom, og langsom for at kunne blive hurtig. Den skal være sin egen modsætning. Den skal være idérig og idéforladt. Den skal turde dvæle ved et græsstrå i en time, og turde gå hurtigt forbi tusinde videofilm. Måske kan den få bare en enkelt til at huske på, at det tager tid at opleve. Måske kan den få os alle til at genopdage menneskets utrolige evne til at skabe sine egne oplevelser i kraft af fantasi og fordybelse. Hele forestillingen skal være billeder, som veksler i tempo, rytme og indhold. Et speks, som går hurtigt og langsomt, uden målbevidsthed, men helt bevidst.